Mit navn er Martha. Jeg er sygeplejerske og klinisk underviser på akutafdelingen Nykøbing Falster, hvor jeg har arbejdet de sidste 4 år. På akutafdelingen har vi patienter inden for forskellige kategorier. Vi har både patienter med medicinske lidelser og patienter med kirurgiske lidelser. Og vi har patienter, som er multisyge. Her er hverdagen ikke ens, og at man arbejder hele tiden med at lære noget nyt. Akutafdelingen er uddannelsessted for flere forskellige faggrupper. Vi har sygeplejestuderende, sygeplejeelever, vi har medicinstuderende, vi har også falkredderelever samt paramediciner, som kommer til opfyldningskurser. Her arbejder vi meget tværfagligt, og vi har forskellige muligheder for at hente faglig hjælp hos andre faggrupper. Jeg bor i Næstved og har pendlet de sidste 4 år til Nykøbing Falster sygehus. Men jeg synes, at det fungerer godt i hverdagen, og man kan godt få det til at spille sammen med et familieliv og med en ellers travlt socialt liv. Der er et godt arbejdsmiljø i Nykøbing Falster sygehus. Ikke desto mindre, fordi vi arbejder tværfagligt, og vi har masser af hjælp hos andre kolleger. Vi er tæt på hinanden, og vi hjælper hinanden med de udfordringer, som der er i vores hverdag.